Hej. Har I hørt det med, at Bayern de har købt Dortmunds superstjerne Mario Götze? Ja, altså det er jo selvfølgelig en ærgelse for Bayern, synes jeg, med at de køber en fra en rivalklub. Altså, da Manuel Neuer kom til, det kan jeg godt forstå. Men Götze, det kan jeg sgu ikke. Nej, jeg synes ikke, de har brug for ham. Synes jeg virkelig ikke. Så, ja. I må gerne skrive ned i chat, hvad I synes, hvad der er godt og skidt. Ja. Og Bayern, de kommer også af med en rigtig stor stjerne. Nemlig deres træner. De skal have Jose Gulula, Barcelonas eks-træner, hvis man kan sige sådan. Ja. Det var faktisk bare det, at I burde vide her fra JJ Maversen. Ses!